David, det er ingen hemmelighed, at vi er inde i en tung periode. Søndag skal vi forsøge at slå tilbage. Hvordan skal vi gøre det? Sørg for, at vi var inde i en tung periode, når vi står efter søndag. Det er utrolig vigtigt for os, at vi er positive og ser på de positive ting i spillet og forsøger at få den energi ind, der skal. Og det ved vi, hvordan vi skal. Spillerne er 100% enige med os i, at vi skal blive bedre, og det arbejder vi på. Så vi skal bare finde og trykke på de rigtige knapper, så vi er klar. Vi elsker at spille hjemme, og det er godt, vi har en hjemmekamp på søndag. Kampen mod OB, de har til vane altid at have fuldt tryk på her. Hvad forventer du af de her kampe her, ja, den der kommer på søndag her? Jamen det bliver igen fuldt tryk, fordi at OB er stærk på nogle ting, og vi er stærk på nogle ting, så derfor så handler det om, hvilken styrke der kommer stærkest ud til sidst. Hvad vil det betyde for os at få en positiv oplevelse med indtil landskabspausen, som venter efter OB-kampen? Jamen det vil jo give os selvfølgelig det vi leder efter. Det vigtigste for os er, at vi finder det, der skal til. Vi har spillere klar igen og skal sørge for, at vi får et godt og stærkt hold på banen. Og så skal vi bare ud og spille, og vi skal tørre og erkende, at vi ikke har været dygtige nok. Altså, det er det, det handler om. Vi har ikke været gode nok, og det skal vi sørge for at rode både på nu i ugen, og så skal vi sørge for at være klar på søndag.